ikke haft ret meget vind i dag, så jeg har været nødt til at sejle på motor en stor del af turen. Vi har pt. sejlet 22 km, hvor i hvert fald halvdelen har været på motor. Men stemningen er stadigvæk god ombord. Og udsigten kan vi ikke klage over. Ebeltoft. Vi kan faktisk se Ebeltoft, så vi skal nok nå det inden solen går ned. Vel ankommet i havn. Ebeltoft havn. 7 timer sejlads. Og der går Jens som spritstiv grønlander i Ebeltoft havn. På vej ud at finde nye forsyninger. Vores proviantkasse, den er tom. Vi har ikke mere end rigtigt. Tjek lige udsigten. Der er virkelig godt vejr i Ebeltoft i dag. Og om 5 timer så går solen ned herude. Fantastisk. Status. Så har vi fået aftensmad. Solen er på vej ned, og Jens han har fået en is, så han er rigtig glad. Så den har han allerede spist. Hold kæft, mand. Jeg nåede ikke engang at filme det, før du har spist den. Jeg kan godt have en mere. Hvor lige... jeg skal lige filme lidt den vej der. Ja. Se nu den smukke solnedgang. Beautiful. Fantastisk strandbar. Det bliver simpelthen ren luksus at få lov til at sove nede i hytten i aften. Sammen med en dåse eller en kasse Pepsi Cola. Så er det dag 2 på top 2 i forberedelserne til jorden rundt. Og i dag er der masser af vind, og vi har fået fyldt godt op i proviantkassen. Godt med tips. Tips skal der jo til, når man skal sejle jorden rundt. Det er nok den vigtigste ingrediens. Som vi kan se, så går det ikke så rask lige nu. Med 6 km i timen. Vi har været oppe rundt i 10, men det var da vi havde en anden skipper ved roret. Jeg ved ikke om det har noget at sige med skipperen, men det går rigtig godt. Vand ind over regningen. Som vi kan se nede i bunden af skibet, så er der også vand inde i skibet. Ret meget endda. Men sådan skal det jo være. Der skal jo også være lidt vand indenbords, ellers så er det ikke et rigtigt træskib. Og det kører bare for Jens. Så har vi lidt sejlskib herude. Smukt. Ser det ud. Derinde har vi så lidt af hage.
Men om cirka 4 timer, så er vi i Egå. Den kender sig ikke snart gå endnu. Så nåede vi endelig i havn. Det har været et hårdt togt, hvor man kun har kunne høre på Jens' brokken hele tiden. Det er selvfølgelig en af følgerne ved, at man er så få ombord på sådan en lang tur, som vi har været på.